til, han lige skal have skal væk på. Nå, så nærmer vi os afslutningen. Spørgsmålet er, om du, senior, havde lyst til at komme op også og sige et par bevingede ord om den hundelov, som vi alle sammen elsker. Og så skal jeg lige sige, at rundt omkring i de forskellige boder, både hos DMU og Fairdog og alle de andre, også nede hos boden med de forbudte hundes bog, der ligger DPD's, hvad kan man sige, det er sådan en lille flyer, hvor vi fortæller kort om, hvem vi er, og opfordrer jer til at melde jer ind i foreningen. Det koster 50 kroner for resten af 2014, og jeg synes så mange af jer som muligt skulle prøve at få kontakt med de her flyers. Og så kan jeg se, at Senior er heroppe. Hej alle sammen. Jeg hedder Senja, og jeg er jurist i foreningen Færdag. Jeg blev spurgt lige før, om jeg ikke ville komme op og holde en tale. Og så tænker jeg, hvorfor ikke? Selvfølgelig skal vi på Færdag også holde en tale. Så jeg har lige siddet derovre, nede på fliserne, skrevet på bagsiden af en kvittering fra Computersite, en lille tale, så jeg håber, I kan bære over med mig, hvis det er, at jeg ikke får det hele med. Jeg vil sige, at vi er kommet et godt stykke hen ad vejen. Vi har fået forandret skambidsparagraffen. Vi kommer forhåbentlig ikke længere til at se de her fuldstændig tåbelige afgørelser, hvor hunde skal aflives med baggrund i, at de har blivet stykket af et øre på den anden hund, som vi så i Charlie-sagen. Der snakkede vi om et stykke på 2x2 cm, hvor der blev syet med 3 stik, og det blev syet med baggrund i, at der skulle holde op med at bløde, og så hele det nok pænest. Der blev der jo truffet afgørelse om aflivning. Heldigvis havde vi så en minister, som lige den ene dag stod frem og tænkte på hundene og sagde, nej, Charlie skal ikke aflives, vi skal genoverveje den sag. Så nu er Charlie hjemme hos sin familie, og jeg så lige før, sad de hernede i sted. Og jeg synes, vi skal give et ordentligt klap til Charlie. Men lige her på stående fod skal jeg ikke kunne sige, hvad der kommer til at ske fremadrettet i forhold til skambidsparagraffen. Det kan være, at vi bliver nødt til at samles igen og igen, for jeg er ikke sikker på, at den er god nok. Umiddelbart så tænker jeg, at det er rigtig fantastisk, at vi skal have en hundesagkyndig vurdering ind, inden vi træffer afgørelse om aflivning af hunden. Fordi så får vi trods alt nogle mennesker, der har forstand på det, de laver. Men jeg er dog ikke sikker på, at det er godt nok. Det vi så yderligere har fået ind, det er opsættende virkning. Det betyder, at vi får mulighed for at gå i retten med vores sag. Og her snakker jeg ikke om bødesagen. Jeg snakker om aflivningssagen. I forhold til skambidsparagraffen og også i forhold til blandingshunden, kræver det godt nok, at man har en stor pose guld, man kan tage med, så man kan gå til en advokat og gå i retten. Men det er skridt på vejen. Men vi er stadigvæk ikke i mål. Der er stadigvæk lang vej tilbage. Og det værste har vi stadigvæk, og det er forbudslisten. Og vi har også stadigvæk den omvendte bevisbyrde. Det er jo fuldstændig absurd, at hvis vi kigger tilbage her og kigger på sagen om Rex og Silva, hvor vi simpelthen havde 2 sorte hunde, som det internat, som de var på, og som havde drevet internat i 25 år, de kaldte dem labradorblandinger. Og så samtidig har vi en betjent på den anden side, der siger, jamen fordi hundene har lidt hvidt på brystet, og det er hans erfaring, at hunden med hvidt på brystet, det amerikanske Staffordshire, så skal de aflives. Okay? Så skal du simpelthen kunne løfte bevisbyrden helt ned til 1% og bevise, at din hund, det ikke er en blanding af en af de forbudte racer. Helt ærligt. 25 års erfaring havde det her internat, og deres ord var ikke godt nok. Men en betjent uden nogen former for hundesagkyndig uddannelse, adfærdsuddannelse, dommeruddannelse inden for hundeverden eller lignende. Han kan stå og pege på en sort hund, der ligner en labrador, og sige, fordi den har vildt på brystet, så er det en listehundeblanding, og derfor skal den aflives. Så Rex og Silva blev aflivet.
Jeg var der. Jeg var der sammen med Charlotte og fik lov til at sige farvel til Rex og Silva. Og jeg kan fortælle jer, inden da havde jeg tilbragt 4 timer med dem hen på internatet. Og det var fuldstændig vanvittige, fantastiske hunde. Silva var ellers sådan lidt tilbagetrukken, men Silva og mig, vi svingede bare sammen. Vi var bare hinandens venner, så hun endte med at sidde med mig på skødet, eller sidde på skødet af mig, hedder det. Og så en måned efter, så skal hun aflives, og vi sidder. Jeg kan godt fortælle jer, hvor det foregik hen. Det foregik simpelthen på Horsens politistation. Så fik vi lov til at sige farvel til dem inde i politiets rygerum kontra eller versus parkeringsplads, vaskehal. Der fik vi en stol. Charlotte fik en stol at sidde på, fordi hun var dårlig gående, og jeg fik bare lov til at sidde. Og så sad vi der i et kvarter med 2 hunde på armene, mens kameraet holdt rullet. Og så skulle de aflives, fordi en betjent synes, det lignede noget, der var blandet med en listyrne. Ja, det er kraftedeme noget svineri, og det skal vi have stoppet. Og derfor bliver vi nødt til at blive ved med at kæmpe. Vi stopper ikke her. Jeg stopper ikke her. Fair Dog stopper ikke her. Og jeg regner heller ikke med, at I stopper her. Men